Hej, velkommen til samfundsfag. Det skal da ikke være nogen hemmelighed, at biotekerne er mega dårlige til samfundsfag, men det er jo mega let. Så, men hvordan skal den her vende? Sådan. Cecilie, kan du ikke fortælle, hvad et monarki er? Er der så en anden, der ved, hvad et monarki er? Christian? Monarki, det er, når et land eller en stat har en konge eller en anden regent til at styre deres land. Og her i Danmark har vi for eksempel et monarki, dog så har dronningen ikke nogen betydning for, hvilken politik der bliver ført her i Danmark. Kærfærdighedssæt modul er aflyst. I skal gå til Pandoras. Hold kæft, hvor jeg bare ikke magter Pandoras æske i dag. Kan vi hjem? Ja, jeg har alligevel kun 9,60% på året, så det kan jeg vist godt. Vi ses. Bia, hvorfor griner du så underligt? Det kan jeg ikke. Jeg begynder at græde nu. Jeg begynder at få hedeslag af alt muligt. Biotek, er det ikke træls, at den dropper ud, så bliver jo en mindre? Så er der flere damer til os andre. Jamen, det er kraftedeme for meget, at de ikke kommer til at savne mig. Hold kæft, det er noget lort. Der er alligevel også blevet lavet det her alt for mange gange. Lad os droppe det. Box Stryppel. Box Stryppel. Du får en fed pik i ansigtet. Skal vi hjem til mig og se en DVD? Vi kan måske tage på Daisy. Ses vi på teknisk. Box Stryppel. Så slår jeg min flaske. My milkshake brings all boys to the yard. Damn right, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I can tell you how to have to